Vi skal i gang nu. Vi skal fandme vinde over dem her, Nikolaj. Bob, nu står du med at spille. Nej, far, jeg gider ikke stoppe. Det er nok for i dag, Bob. For jeg spiller lige. Bob, hvor er ikke godt at sidde og spille. Jo, det går fint. Det er meget sjovt det her. Du skulle jo være sammen med dine venner, Bob. Hvorfor? Hvorfor, far? Det er vigtigt at være sammen med sine venner. Det er vigtigt at have fysisk kontakt med sine venner. Hvad fanden skal det sige? Ja, det vil sige, at du er sammen med dem i virkeligheden, Bob. Bob, nu står du med at spille. Ved du hvad, gider du skal ikke tage min computer! Lad være! Bob, nu slår jeg. Bob, nu hører du hvad jeg gør. Jeg gider ikke sidde og se på, at du spiller hele tiden. Vi laver regler for, hvor længe Nej, du vi gør ikke! Jo, vi gør så. Jeg spiller, når jeg har lyst. Jo. Nej. Jeg gider ikke. Herhen, jeg har nogle appelsiner. Så kan vi... Bob, hvad er det, far? Stop med at spille. Bob, far, jeg sidder lige, jeg er lige i gang. Bob, nej. Bob. Jamen, jeg stopper lige om lidt, far. Hvor lang tid? Jamen, det ved jeg ikke, far. Jeg skal bare lige være færdig med det her. Ja, så er det gå. Okay. Nikolaj, kom. We are going to get some oranges, so we can feed... Nikolaj står hernede. Ja, men jeg sidder lige og snakker med ham her fra et eller andet land. Du kan sgu da godt være flink med Nikolaj. Altså, ja, men, du sidder og snakker med ham hele tiden. Far, det er noget andet. Nej, Nikolaj står lige hernede. Jeg gider ikke snakke med ham, far. Hvad er der i vejen med at snakke med Nikolaj? Jamen, han er bare... noget. Ja, jeg går altså ned og henter Nikolaj. Nej, far. Jo, det gør jeg. Ej. Nikolaj! Hej. Nikolaj! Hvad skal vi lave? Jeg ved ikke, din far sagde, at du har tid til at lege. Det har jeg ikke. Jeg vil bare lige sidde her lidt. Bare lade om noget. Men skal vi ikke spille computer? Det vil jeg altid gøre. Nej, jeg gider ikke. Kom nu. Lad nu være, Nikolaj. Nej, nu er Nikolaj, gå din vej! Nikolaj, gå din vej! Gå din vej! Nikolaj, I er dumme alle sammen! Gider ikke! Du vil bare snakke om mig! Nej! Det er så akavet, når vi er sammen, jeg gider ikke mere! Det går ikke bare. Det er hårdt at have vaner. Det går ikke bare. Jamen så gør det, vi ikke noget, gør alligevel.